Det kunne jeg ikke. Hej gutterne! I dag, der sover vi sammen igen. Ja, og vi har sådan lidt planlagt lidt, vi skal. Ja, og vi skal i hvert fald lave sleepover confessions. Exciting. Lidt spicy måske. Vi har nogle spørgsmål her, som vi læser op, og så svarer vi 2. Og vi ved ikke, hvad hinanden har tænkt sig at sige. Nej. Okay, værste celebrity crush. Starter du? Mit, det er ham der, Edward fra Twilight. Min er værre. Fordi Jeg har 2, der er virkelig slemme. Den første, det er Jasper fra Twilight. Og den anden, det er Evan Peters. Det er ham, der spiller Jeffrey Dahmer. det er virkelig kritisk. Okay, hvad er det værste, min har gjort mod dig? Jeg har 2 ting. Prøv at stemme min kæreste, jeg havde en. Og snak lort om min mor. By the way. Men all love til hende nu, fordi... Jeg ved, Poppe bliver kaldt mig en firkant. No! Hvad er det ellers, du har scoret? 22? Jeg kan ikke huske det, fordi I'm not single. Det er lang tid siden, jeg har været single. Jeg tror, sådan, det har været 20. 21. Og jeg er 16. Og jeg er 17. Værste film, jeg nogensinde har set. Abigail. Det er sådan en gyser. Den er så mærkelig. Ja, den er faktisk virkelig mærkelig. Den er virkelig underlig. Min, det er også, det er 2 gyser, men det er B-film. Peter Plys gyseren og Mickey Mouse gyseren. Jeg har faktisk ikke set dem. De er så komiske, fordi de er så dårlige. Men jeg vil ikke have ødelagt min barndom. Det er godt, det får man heller ikke. Nå, okay. Hvad er det mest sindssyge, du har gjort? Start. Det er nok at hoppe ned fra en 7 meter klippe. Det er ikke så sindssygt. Lover du mig det? Okay, så puller jeg også en. Jeg hopper ned fra 5 meter med lukkede øjne. Jeg får flere spørgsmål lige nu, fordi at vi er... Dumme. Ja, der klipper alle videoerne, fordi det kan hun ikke finde ud af. Ej, jeg tror ikke, at jeg gør det, så bliver det lort. Jeg er virkelig god til det, hvis I så den sidste video. Nej, lad være. Status er... Oh my god. Gutterne. Ej, mine fingre. Jeg tror, at vi spørger ChatGPT. Det er en rigtig god idé. Om spørgsmål. Ja. Jeg har spildt. Pis du. Ej, vi skal virkelig stoppe. Nu skal vi stoppe. Jeg er syg. Hvem kan du bedst lide lige nu? My boyfriend. Ikke nogen. Hvem var dit første crush? Er du stadig vild med ham? Okay, mit første crush. Det var en fra min klasse. Nej, jeg er ikke stadig vild med ham. Og hvis han ser den her, så... Mit første crush, okay, der var det var på en, der hed... Det er Sverige, sjovt nok. Og vi endte så med at blive kærester, men så fandt jeg ud af, at det var en konsekvens, han havde fået. Og så slog hans bedste ven op med mig i 4. Hvad er dit største turn-off? Turn off? Ja. Jeg har mange. Vi starter med den første. Når en dreng fortæller mig, hvad jeg skal på. Når han er for sukkersød. Det kan jeg slet ikke klare. Eller hvis han bare giver den der vibe af, så han gerne vil dig. Og så vil han der ikke. Og så vil han der gerne. Og så vil han der ikke. Og stop. Ja. Jeg ved ikke, hvad mit er. Nok også den der med, hvad man skal have på. Ja. Det er virkelig turn-off. Jeg ved faktisk ikke, hvad jeg har. Jeg har det svært med sådan at skulle finde turn-offs, turn-ons. Jeg har min kæreste, og han er bare, som han er agtig. Han er bare perfekt. Shout-out til Oliver. Ellers skal du mest ved mig. At jeg kan sige alt til dig. Elsker du vise mig? Det skal jeg tænke lidt over. Jeg har svært ved sådan at sige, hvad jeg elsker mest ved dig, fordi at der er så mange ting, at det er sådan svært at Vælge en. vælge en. Det er sygt. Jeg har så rigtig mange ting om dig. Har du nogensinde følt dig virkelig ensom? Jeg har vel Ja. ikke alt. Det gjorde jeg i dag, da Clara valgte at skrive fra mig i timen, fordi jeg ikke gad at være der. That's my boyfriend. Du skal boyfriend. Spotplan. Ja, men nu ved folk, at jeg har den, fordi jeg har sådan gjort dem opmærksom på det. Super. Fordi jeg vil hellere have, at folk ved det, at jeg har sådan sagt det, end at folk begynder sådan, du har lidt på trøjen. Ja, det er rigtigt. Træt. Let's face it,
Vores sidste video var røvsyg. Det her det er bare sådan lidt sjovt, tror jeg. Jeg kan klippe det sjovt. Jeg skal lige ud og pusse min Det er bare næse. så sjovt. Det tager du ikke med, by the way. Ja, hej gutterne. Så er det bare mig. Jeg kan lide mit hår. Er det flot? Hvordan ser det ud bagfra? Fun fact, ikke? Clara, hun sidder på en stol. Og selvfølgelig er det mig, der skal ofre mig. For at sidde på Jeg gulvet. kan faktisk også tale igen. Så du sagt godt af mig. Nej. Hey guys! Ja. Ja, jeg sidder på gulvet. Hey! Og du så også på knæ. Og vi er sådan tabere. Ej, nu skal jeg på snæs. Nu kan du sidde og snakke med mig. Jeg vil snakke om Clara. Hun er en forfærdelig person. Var der stadig? Ja. Nå, ja, vi venter på TikTok. Det var snart. Jo, jeg er 16 år gammel TikTok. Seriøst, what the Det er Rage Bait. Part 500.000. At sidder og siger, at jeg ikke er 16, og jeg ved, at jeg er gammel nok. Så nå, what the Seriøst. Det kunne jeg ikke. Den er jo ikke godkendt endnu. Så sagde vi skal i seng nu. And I will do my skincare. This is from The Ordinary. Niacinamide. Er det ikke det, man siger? Jeg plejer at sige niacinamide. Kan de få lov at høre mig pusse næse i baggrunden? And we just slick back. Eller ikke slick back det her. Yeah, we slick back the hair. Jeg hader faktisk mit hår i en slick back. Ja. Now I have that serum in my face. Jeg vil gerne have curly haircut. Har jeg råd til det? Send mig penge, please. This is... Der rykker rundt. Jeg skal altså ikke være i frityren. Vi skal på Ross til sommer. Og vi skal være frivillige. Catch us at Roskilde. Then we have this, The Ordinary. Natural moisturizing factors. Gode vagter. Skriver de, jeg tror, jeg er på nær klar til at skal stå i frityren i 16 timer. Der blev klar lidt sur. Hun tager pis på dig. Gør hun faktisk. Men kunne de godt finde på at sende mig i frityren? Nej. Jeg glæder mig bare til sommer. Vi skal også til Ringsted. Vi skal nok filme det hele. Det var godt nok en uschammerende vinkel. Jeg viser virkelig alle mine gode sider. Caffeine Solution Under Eye Serum. Svært ud. Au! Au. Au. Ej, klar, fik det over. I use this lip more fra Burt's Bees. Ultra Conditioning. And last but not least. Håndcreme, fordi det er koldt udenfor.